Okay, så er det jo bare lige, hvor man har gjort af sine bikinier, fordi det er ligesom ikke rigtig sæson. Lad os se på det. Det er jo nødt til at sige, at der er rimelig mange flere faktorer, der spiller ind her. Det er jo sådan også med balancen, ikke? Tak, Hilde. Så er vi trænet, og nu skal vi så i spa. Og ja, det var mærkeligt. Det var nogle øvelser, jeg ikke rigtig var vant til. Men det var skide sjovt, og ja, nu skal vi slappe af. Er jeg kommet hjem, og efter en dejlig dag, vi har hygget os, vi har fået trænet, og vi har spa, og det er derfor, jeg ser sådan lidt træt og ud, og mit hår ligner noget af løgn. Men jeg vil egentlig bare vise jer, fordi jeg havde lige en klient, og hun var så sød, og hun har kommet med en påskegave til mig fra Summerbird. Så jeg tænkte, vi lige skulle åbne den sammen og se, hvad der egentlig var i. Ej, vi har sådan nogle her chokoladeæg med mandler med nougat. Sindssygt lækkert. Og så har jeg fået et lille påskeæg, og så har hun også, min klient, købt en til min kæreste. Er det ikke bare sindssygt sødt? Jeg synes, det er vildt sødt. Så jeg takker til Helene for den søde gave. Og om ikke andet, så har jeg haft en skøn dag. Mig og Emil har hygget os sindssygt meget, og ja, nu skal jeg lige have en lille smule mad og en lille snack, og så skal jeg læse, og så i et rigtigt bad, fordi det er ikke rigtig kommet. Jeg tror ikke, jeg skal have det helt spændende. Jeg skal bare læse lidt, se lidt fjernsyn. Det er jo
den første dag i min ferie, så nu må vi se. Mm. Okay guys, jeg er ikke kommet særlig meget videre. Jeg har stadig lavet noget arbejde på min computer, og ja, nu vil jeg gå i bed, og så slutter den her vlog for i dag. Jeg håber, I synes, det var mega sjovt at følge med, og ja, vi ses i den næste. Mwah.